I denne video skal vi se på, hvordan man kan bruge læse- og skrivestøtteprogrammet AppWriter. Og det er sådan, at er man logget på sin Chrome-browser, som er gennemgået ved tidligere fremsatte videoer, så vil AppWriter ligge heroppe. Der kan være sket det, at man har flyttet rundt på sine apps eller sine udvidelser her. Det vil sige, at man kan hive, drag and droppe dem rundt. Så hvis man ikke umiddelbart kan se den, må man lige gå på jagt heroppe. Og der kan også være sket det, hvis man har trukket her, at den gemmer sig hernede bag dobbeltpilen her. Nu trækker jeg lige min udvidelse på plads, så de ligger pænt og velordnet, og AppWriter har vi her. Som det fremgår, så er der et lille udråbstegn, og det betyder, at man ikke er logget ind, som det også fremgår af den her lille pop-up-boks her. Så vi klikker her, og har vi skrevet vores unilog ind i browseren, fordi vi er logget på elev- eller personaleintra, så vil vi hoppe direkte ind. Så man går ned her, man skal ikke skrive noget her, man går nu bare ned og trykker her. Og så kommer vi direkte ind, og vi har nu mulighed for at vælge, hvilket sprog vi gerne vil have læse- og skrivestøtte til. Dansk, tysk, engelsk og fransk er mulighederne lige pt. Og vi vælger det i dansk, klikker her. I denne menu skal vi træffe nogle valg. Et er, hvem skal læse op. Klikker vi her, og så går vi ned og siger vælg stemme. Kan man vælge en mande- og en damestemme. Jeg foretrækker mandestemmen. Det var punkt 1. Det næste vi skal have, er, ønsker vi at få skrivestøtte, mens vi skriver. Så har man mulighed for det. Og bemærk heroppe, der er efter AW, der står sådan ligesom udråbstegn eller et lille skråstreg, der antyder, at ordforslag er slået fra. Det kan vi aktivere ved at klikke her. Når vi gør det, så får vi forslag op, når vi skriver. Og hvis jeg nu skriver nu, så kommer der en hel række forslag op til, hvad jeg må være i gang med at skrive. Det kan være, at jeg vil skrive nu, men det kan også være, at jeg er i gang med at skrive noget, der er længere. For eksempel nummer, novel osv. Hvis jeg ønsker at få det læst op, så kan jeg klikke på ordet på pilen her. Nutidens nummer og så videre. Man holder simpelthen bare musen henover, så begynder den at læse. Nummeret. Sådan. Og hvis jeg skriver videre, så vil den så foreslå nye ord. Men den læser ikke, mens jeg skriver. Det har man også mulighed for at slå til. Og det gør man ved igen at trykke her på ikonet. Og så går vi ned her, og så siger vi læs ord. Så bemærk, hvad der sker nu. Nu er jeg i gang med at skrive. Og bemærk, den udtaler først ordet, når jeg trykker på mellemrumstasten, så den ved, nu er jeg færdig med at skrive pågældende ord. Nu har jeg kopieret noget tekst ind for en børneaflevering i 5. klasse, og det vil vi gerne have læst op, så jeg stiller mig her, og så går jeg op her og klikker og ser, hvordan den står. Og uanset om jeg står på, at den læser ord, eller står sådan her, så vil den læse hele teksten op. Så vi starter ved at klikke her, og så klikker vi på play-ikonet heroppe. En dag skulle vi til fest hos Smile, hun var 16 år. Men Lærke skulle lige ud på toilettet, men så hørte vi et skrig. Vi gik ud på toilettet, og der var... Og så videre. Den læser, og den læser videre, selvom der er punktum. Hvis vi ønsker, at den skal stoppe ved hvert punktum, så kan vi gå op og lave en justering her, ved at sige, at den kun skal læse sætninger. Så vil den stoppe ved førstkommende punktum. Og vi tjekker det lige. En dag skulle vi til fest hos Smile, hun var 16 år. Nu er jeg hoppet over for demotesten for nationale test, for at vise, at man også kan bruge den som støtte, når børn skal op til de nationale test. Det fungerer på denne her måde, at man først sørger for, at appwriteren herop står, så den siger, ikke ord og ikke sætninger slået til. Lyder umiddelbart en lille smule ulogisk, men det er, når den står i den her indstilling, så vil den læse fortløbende og ikke lave pause ved punktummer. Så det er faktisk den bedste indstilling. Så kan man justere lidt på læsehastigheden, og sætter den lige en lille smule op, således. Hvis nu skal jeg læse noget tekst op her, for eksempel det hernede, så markerer jeg teksten her, og så giver jeg slip, og bemærk, så kommer der så sådan en lille hjælpeboks op her, og jeg kan klikke her, og så vil jeg kunne få læst teksten op. De nationale test indeholder forskellige opgavetyper, både nogen, hvor man skal bruge mus, og nogen, hvor man ikke skal bruge mus, da der er elever, som ikke kan bruge mus. Det er ret indlysende, at det virker fint. Hvis jeg så åbner en test, for eksempel biologi 8. klasse her, så vil eleven kunne bruge det sådan her, ved bare at tage en sætning ad gangen, markere det, man gerne vil have læst op, give slip og trykke play. Her foregår størstedelen af plantens vandoptag. Man kan også bruge AppWriter som støtte i sprogundervisningen, og her har jeg kopieret noget engelsk tekst ind, og det vil jeg nu gerne have hjælp til at skrive videre på. Og der skal man så lige op og lave om på sproget, og det kan man gøre her, eller man kan gøre det herop.
Ved den kan klikke her, så vil den bevare de indstillinger, jeg havde før i forhold til at læse sætninger op og sådan noget. Her der får vi mulighed for at komme ind i hele hovedstyringspanelet. Jeg ønsker at få hjælp til at få læst ordene op efterhånden, som jeg skriver det, så jeg slår læs ord til her. Og så går jeg ned her i KV1 tilbage, og så ønsker jeg sprog, at vi får engelsk. Sådan der. Og jeg har også mulighed for at vælge, hvilken stemme jeg gerne vil have. Så går jeg ned her og ser, at det er Brian, der er slået til. Det er de indstillinger, jeg gerne vil have. Og nu vil jeg gerne lige have læst det her op, som står her. Jeg stiller mig her og trykker på play. Next year, her mom and dad have promised they can go to Kenya, East Africa. That is exactly where Savannah's and her favorite. Og det fungerer jo rimelig overbevisende. Hvis jeg så skriver videre, så får jeg ordforslag op, og de kommer så på nu på engelsk. Now I will. Og først når jeg trykker på mellemrummet, ligesom før, det var det, jeg lige glemte, så læser den ordet op. Så det fungerer også ret fint. Og jeg igen hopper tilbage til en demotest fra Nationaltest for at vise, at den engelske oplæsning også virker herinde. Vi tjekker lige, at sproget står rigtigt her, og den står på Amy Bryan, så vi kan lige se det her oppe i Appwriters-ikonet. Og jeg går nu ned og vælger en engelsk fra 7. klassetest her. Og nu kan vi fx sætte den til at læse det her tekst op, og jeg markerer bare teksten her. Så kommer der lige hjælpeikon frem, og kan se, vi har teksten engelsk stående her. Og så klikker jeg. Jade has traveled in a lot of countries with her parents, but she has never been to Africa. She has always loved to watch wildlife. Og står den til ikke at læse sætninger op, så vil den fortsætte efter punktummet og læse hele teksten op. Den laver lige nogle tænkepauser undervejs for lige at få oversat tingene. AppWriter kan også bruges til tysk, og jeg er nu hoppet her ind på en tysk hjemmeside for at lige vise, hvordan den læser op her. Og vi skal huske, at vi kom lige fra noget engelsk, så der står noget tysk tekst her, og det markerer jeg lige. Og når jeg åbner her, så står den selvfølgelig på engelsk, som den lige var på. Klikker jeg ved et enkelt klik, kan jeg lave det om. Jeg vil bare skifte her. Det bevarer så de yderligere indstillinger, så jeg kan bare klikke her. Kan es ist schicker und Venedig wärme, doch die Berlinale gehört trotzdem seit ihrer Gründung 1900. Og så får vi en rimelig okay oplæsning gennemført. Som afslutning kan siges, at med AppWriter har vi fået et støtteværktøj, som ikke kun er til børn, der har problemer med at læse og skrive. Det er faktisk et værktøj, der kan bruges af alle elever på skolen. AppWriter er nemt tilgængelig, og ved at det kan tilgås via browseren, så kan alle få adgang til det både hjemme og i skolen. Og det nemme brugerinterface her, hvor man nemt kan gå ind og vælge, hvad er det, man ønsker, at den skal gøre, det er til at forstå helt ned i første og anden klasse. Så alle kan få glæde af det. Det, man lige skal huske, det er, at man skal være logget på hver gang, for at den virker. Og så bemærk lige, at man skal huske, om den der lille udråbstegn er der, for om man har læsestøtte, når man bruger det. Rigtig god fornøjelse med dette rigtig gode program.